I den her video, der skal vi kigge nærmere på, hvordan man kan lære at lave en muscle up i ringene. Derudover så skal vi kigge på, hvilke progressioner man kan benytte sig af, og typiske fejl, som mange laver i forsøget på at lære en muscle up. Så når man skal lære at lave en muscle up, så er der tre faser, man helt grundlæggende skal sørge for at få trænet. Den ene, det er, at man skal sørge for at træne sin trækstyrke. Så skal man træne transitionen fra at komme fra under ringene til over ringene. Og til sidst, så skal man lære at presse op til en strakt armsposition i toppen. De tre faser er nødvendige at have godt fat i, fordi hvis man er mangelfuld i en af faserne, så bliver hele bevægelsen svær at gennemføre. Det folk typisk gør, det er, at de går direkte til at træne hele muscle-up'en, uden at have trænet hver delelement for sig. Så vi vil nu komme ind på nogle progressioner, som man kan benytte sig af, for at få trænet hver enkelt fase, og til sidst sætte det sammen til en fuld muscle-up. Så den første af de tre faser, vi skal have kigget på nu, det er trækkefasen. Så Signe, hun vil demonstrere den første progression. Så en ganske almindelig chin-up, hvor hun starter fra et helt afslappet hæng, og så trækker sig op hele vejen op og kommer op og skaber kontakt med brystkassen og hænderne. For at komme videre fra næste progression, som var chin-ups, så er det nødvendigt, at vi kender et andet type greb, som hedder et false grip eller et dybt greb. Normalt, når vi laver chin-ups, så vil vi hænge ganske almindeligt i ringen sådan her. For at lave muscle-ups, så er det nødvendigt, at vi går ind i vores dybe greb, som ser sådan her ud, hvor vi flytter håndledet op oven på ringen, således at ringen den skærer diagonalt ned igennem, lukker hånden og hænger, så min vægt ligger oven på håndledet. Så næste progression efter vores almindelige chin-up, det bliver, at vi sætter vores false grip på vores chin-up. Så Signe, hun nu prøver at vise, hvordan en chin-up med et false grip kommer til at se ud. Så hun placerer håndledet op oven på ringen og udfører herefter sin chin-up. Igen sørg for at komme hele vejen op, skabe kontakt og ned og hænge igen. Så nu har vi gennemgået vores trækprogressioner. Det næste vi skal til, det bliver at kigge på vores presseøvelser i ringene. Og så til sidst, så kommer vi til at binde sammen med overgangsfasen. Så Signe, hun vil her demonstrere en dip i ringene. Så starter med strakte arme, ringene peget ud af. Laver sin dip og kommer op til startpositionen igen. Til sidst så vil vi gennemgå den tredje fase i at lære en muscle up, som er transitionen eller vendet. Så Signe, hun vil nu gå hen og vise, hvordan man kan træne progression fra at komme fra under ringen til op over ringen. Så hun stiller sig hen og tager det her dybe greb, som vi snakkede om tidligere. Herfra trækker hun sig over og op oven på ringene. Så vender kontrolleret langsomt, og så den anden vej igen. Starter et dybe greb, vender rundt og lander i bunden af dippen. Efterhånden som man bliver mere øvet, så kan man stille og roligt begynde at eksperimentere med ikke at stå på flad fod, men faktisk at komme lidt op på fodballen eller tåspidserne. Den progression vi vil vise nu, det er i forlængelse af den vi lige har lavet, altså den her transitionsøvelse, hvor man kommer op ovenpå ringen. Så Signe, hun vil nu udføre den samme øvelse, men hvor hun ikke bruger fødderne til at støtte med. Så det er altså en frit hængende transition, hun så laver her. Det der er vigtigt at huske på, det er, at hun bliver i sit dybe greb, når hun kommer ned under ringene, holder albuen tæt ind til kroppen, og så får skubbet skuldrene op ovenpå, så hun lander i bunden af sin dip. Så Signe, hun vil lige prøve at vise en gang, hvordan det ser ud. Går ind i sit dybe greb, holder albuen tæt, og flipper skuldrene ovenpå ringen igen. Det er vigtigt at sørge for, at albuerne bliver inde. Lige så snart de begynder at komme ud, så bliver det rigtig svært at komme op ovenpå i ringene. Så sørg for at holde dem tæt og blive inde i de dybe greb. Her til sidst, der vil vi prøve at sætte alle tre faser sammen, som vi nu har gennemgået. Altså trækkefasen, pressefasen og transitionsfasen. Og det gør vi ved at vise en øvelse, hvor man kan bruge makkerhjælp til at få sat hele bevægelsen sammen. Så Signe, hun starter i sit dybe greb her og går ned i bunden af chin-up'en. Herfra assisterer jeg hende sådan set bare hele vejen op, hjælper hende igennem de punkter, der er svære for hende, så hun selv kan komme op. Hjælper hende lige med at stabilisere ringen i toppen, og så går hun den anden vej igen. Og hele vejen ned. Når man spotter, så er det rigtig vigtigt at huske på, at vi ikke er interesseret i at hjælpe mere end nødvendigt. Med andre ord, hun skal altså lave øvelsen så meget, som hun kan komme til selv. Hvis man nu ikke har en marker til at spotte sig igennem sin muscle-up, så kan man lave hele muscle-up'en eccentrisk. Det vil sige, at man sænker sig hele vejen ned igennem bevægelsen. Det giver dig stadigvæk mulighed for at sætte hele øvelsen sammen til en bevægelse. Så Signe, hun vil nu demonstrere, hvordan en eccentrisk muscle-up udføres. Så vi husker alle de tidligere fokuspunkter, når vi laver den. Starter i toppen,
og sænker sig med kontrolleret tempo hele vejen ned igennem bevægelsen. Hvis det er vanskeligt for dig at holde et jævnt tempo hele vejen igennem, så er det typisk et tegn på, at der er en specifik del af øvelsen, som du måske skal sætte lidt ekstra ind overfor. Afslutningsvis der vil vi lige komme ind på de typiske fejl, som jeg ofte ser, når folk de gerne vil lære at lave en muscle-up. Nummer 1, og som er det, jeg oplever oftest, det er, at folk de går i gang med at træne den, uden at have en god grundstyrke på plads. Det er rigtig vigtigt at sørge for, at man har sin styrke på plads, fordi så bliver hele bevægelsen også nemmere at lære, og den tekniske del bliver mere overkommelig. Nummer 2, sørg for at træne den strikte muscle-up, før I begynder at sætte kip på. Nummer 3, når I laver jeres muscle-up, så sørg for at holde albuen tæt ind til kroppen. Lige så snart albuen begynder at komme ud til siden, så bliver det rigtig svært at få lagt det nødvendige tryk ned i ringene, for at I kan komme over. Det er de tre typiske fejl, som jeg oplever, og hvis du får styr på dem, så er du godt på vej til at lære en muscle-up.